Jungle Makeover. Jeg har inviteret nogle venner hjem til fest, og hvad så? Nogle venner? Hvad for venner? Alle sammen, hele junglen! Vi får måske brug for et af de der udtræksbord. Hvad? Jeg troede, du kunne lide at feste. Det kan jeg, men vi kan ikke invitere hele junglen her hjem. Jamen, se dig omkring. Jeg er så færdig med hele det her strandede junglen-look. Vi må lave det helt om i en fart. Jeg holder nu af det, som det er. Hvilket bare beviser, at det skal laves helt om. Flyt dig! Sibir. Okay, jeg skal have nye sengetæpper i sengbad og lagune, nye gardiner i gardinshoppen og noget maling i hjemmets depot. Hej! Udfyld skemaet og vind et totalt junglehjem makeover. Giv mig alle de lodsedler. Jeg, Gaspar Legault, har tænkt mig at vinde den lotterikonkurrence. Må jeg spille med? Nej, se hvor mange lodsedler jeg køber. Chancen for, at du vinder med dine ynkelige, enlige blanke sten er lige så stor som at overleve at falde ud fra en flippermaskine. Giv mig 10 lodsedler mere. Hvor mange kurer er der i Vimse? Vimse, vi er mig, der skal nås. Den herlige makeover skal blive min. Kun min. Jeg har længtes efter at indrette det her sted lige siden vi byggede det. Nu sker det. Ud med det gamle skibrudne look og ind med lidt feng shui. Prosit. Nej, feng shui er en indretningsmetode, som lægger vægt på harmoni og god smag. Harmoni og god smag, harmoni og... Nå, ja, var det ikke et stort hit i 70'erne? Kom de venner. Kom nu videre. Vi skal have pink gardiner her og en plante her og nogle søde... Vimse! Hey, fodspor! Gad vide, hvor de fører hen? Den her ventilator giver en smule kølighed. Se min, det er større. Farverne i det gulvtæppe skaber en helhed i rummet. Wow! Ikke bare det, det er også det perfekte dække for min indbrudsfælde. Jeg har selv blandet den her nuance, sart lavendelblå. Den skulle have en meget beroligende effekt. Jeg har også blandet en farve. Jeg kalder den Bussemand grøn. Jeg maler, jeg fænger, jeg swayer. Vimse! Vimse, se hvad du har gjort! Ja, du skiller dig lidt ud fra skibskisten. Jeg skal skille dig ud, skærer. Du virker ikke beroliget. Prøv med lidt lavendelblåt. Så er det nok, Vimse. Jeg kan umuligt indrette det her sted sammen med dig. Hvad så, hvis du ikke har min fornemmelse for stil? Tag det roligt. Du lærer det nok. Du ejer ikke stil, det er problemet. Hvis jeg ikke ejer stil, hvorfor er det så dig, der maler en rædsom hvid streg midt igennem vores lykkelige hjem? Ved du, hvad den linje betyder? Der er indkørsel forbudt her. Nej, den betyder, at vi ikke længere deler dette hus. Det her er min halvdel, det er din halvdel. Og aldrig skal de tvende forenes. Jeg bruger slet ikke tvende. Jeg leger med biler. Ja, inde på din halvdel. Vent nu lige lidt. Din halvdel har sengene og døren og indbrudsfælden og badeværelset. Ja, held og lykke med det. Ja, min side bliver 10 gange så trendy som din, siger jeg dig. Det kan et hvert fjols fortælle dig. Sagde fjolset lige. Hør, hvad med at lade festdeltagerne bedømme det? Fint. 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 Fint! Hej, jeg søger en herr Vimse stavet med 4 kurer. Det er mig. Jamen tillykke. Du har vundet vores gratis hjemme makeover. Hold da op, en gratis hjemme-makeover. Vi vandt, Vimse, vi vandt! Jeg har så mange seje idéer om, hvad vi kan gøre med stedet. Jeg tænker bude, lofter og en forsinket dagligstue. Vi vandt? Nej. Jeg vandt, Brandy. Det her er min halvdel. Det er din halvdel. Og aldrig skal dit svende forenes. Husker du nok? Jeg har så mange seje idéer om, hvad vi kan gøre med stedet. Jeg tænker i grøntsagslofter med en forsinket skat. Nej, spil ikke en fuldstændig fabelagtig makeover på det savlende faghoved. Det var ikke mig, der savlede den streg ned gennem huset.
I hvert fald ikke med vilje. Så vi skal bare ordne den ene side? Ja, det er godt nok anderledes, men lad sig gørligt. Absolut lad sig gørligt. Vil I vente speed på den side af stregen? Mange tak. Okay, vi slår til! Sejt! Gør det igen, gør det igen! En vindeltrappe? Nå, og hvad så? Jeg har en malesækkestol. Er det en swimmingpool? Jeg har et akvarium. Et pink-piget akvarium med en pink fisk, der matcher. Kan I høre mig? Det står til mine øjne. Herr Vimse, på hele holdets vegne vil jeg gerne præsentere dit nye hus. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er bare helt... Hey, er det et pariserhjul? Sejt nok. Nå, hvem er med på at feste? Jeg vil bare lige minde folk om, at festen foregår i begge sider af træhytten. Så husk at komme ind og se mit... Den skal med op. Det her burde være mit. Det skulle være mit. Og det. Og selvfølgelig den. I stedet for den her tåbelige 9. præmie. Hvem ønsker sig en 90 liters tyndefuld industriel abevoks? Ubrugelig. Hvem vil have is? Hvad siger I? Jeg smutter lige ind i badekarsgruppen. Godt skud, Ed. Ja, det sidder jo håndledet, ved du nok. Kom så, partyvenner. Så langt ned I kan. Nå, jeg er ude. Hallo! Jeg vil bare sige til jer alle sammen, at I er velkommen herovre på min side. Når som helst til lyst. Folkens, hallo? Jeg har lavet salsa-dip. Tak, Brandy. Men jeg tror, den ser klaret med min dipfontæne. Det er århundredets fest, og jeg går glip af den. Sig mig, hvad siger du til, at jeg kommer ind og... Aldrig skal det tvende forenes. Husker du nok? Okay, Vimse, du vinder. Din side er sejre. Du er et stort indretningstalent. Det største i verden. Må jeg så bede om, kom ind på din halvdel? Giv mig et til bede om, tak. Bede om? Og så på espanol. Por favor. Accenten er en smule... Vimse! Nå, okay. Så kom herover. Jeg mener, hvad er en fest også, hvis ens bedste ven ikke er med? Tak, Vimse. Velbekomme. Vi har måske overskredet kapaciteten her. Ja, sådan kan man også bede folk om at gå hjem. Hvad, tæller det for en strike, eller hvad? Mit hus! Folkens, I må hjælpe mig med genopbygningen. Selvfølgelig, herr Vimse. Der er ikke noget, vi hellere... Folkens, en flagermus i næste dal er lige født uden vinger. Kom så, vi har en helt særlig makeover på programmet. Vent! Jeg blev også født uden vinger! Jeg har intet hjem, intet sted at være! Ingen dipfontæne er det med chips i! Hvad nu ikke fjollet, Vimse? Vi byggede det første sammen. Vi bygger bare den nyt et. Gør vi? Mener du det? Så får jeg vist ikke brug for dem her mere. Det er ikke fair. Hele den her rygende ruin burde være min. Min alene. Så, den perfekte blanding af harmoni og god smag. Se, det kalder jeg feng shui. Brandy, vil du venligst holde alle de ækle pigeting ud af vores nye badeværelse? Hvem så? Det er altså også mit badeværelse. Fint, men hold det på din halvdel. Min halvdel? Netop. Du kan få den ene side af badeværelset, så har jeg min halvdel, og aldrig skal det tvinde forurenes. Fint. Fint. Fint! Fint!
Alle på toilettiden. Vi...